den her opgave bruger vi det her simple molekyle, som kan være i, den kan have tre eller fem forskellige konformationer eller strukturer. En her, 1, 2, 3, 4, 5. Og det vi gerne vil regne ud for den her, for det her molekyle, det er tilstandssummen. Det er det første, vi vil regne ud. Og i bogen har vi så ligningen her. Vi skriver tilstandssummen som Q. Og det er så en sum over, hvor vi tæller med I, over E i minus beta epsilon I. Hvor beta så er 1 divideret med K, det er Boltzmanns konstant, gange temperaturen. Og vi vil så gerne skrive tilstandssummen her for det her simple system. Det vil så sige, at vi skal tælle tilstandene. Ikke? Så summen, som sagt, er en sum over tilstande i. Vi starter med i lige 1. Det er så i i minus beta epsilon 1 plus e i minus beta epsilon 2 plus e i minus beta epsilon 3 og så videre. Det går så videre her. I det her tilfælde, som sagt, har vi fem tilstande. Vi har en her, 2, 3, 4 og 5. Så det vil sige, den her går helt op til e i minus beta epsilon 5. Okay, så den første tilstand, det er så grundtilstanden, hvor vi kan se, at den grundtilstand har en energi lige 0. Så det vil så sige, at vi skal skrive e minus beta her gange med 0. Epsilon 2, det er så energien for den her mikrotilstand, en af de eksisterede tilstande, og den har så energi epsilon 0. Det er så et rimelig dumt navn for det, jeg ved ikke, hvorfor de bruger det lige præcis 0. Men det bruger vi så her også, så vi følger bogen. Så det er så epsilon 0. Så har vi tilstand 3, det er den her. Den har også energi epsilon 0, det har de alle sammen. Alle de eksisterede tilstande, så vi skal have e minus beta epsilon 0. Og det er der så også det samme for 4, epsilon 0 og 5. Epsilon 0. Det vil så sige, at det første led i den her sum, det er noget, hvor vi har e i minus 0. 0 gange beta er selvfølgelig 0, og det er lige meget, om der er et minus foran. Så hvad som helst opløftet i 0 giver 1, og så har vi så de næste fire led, som er nøjagtigt ens. Det vil så sige, at vi kan skrive det som 4 gange e i minus beta epsilon og epsilon 0. Og det er så tilstandssummen for det her simple system. Okay, så gør jeg så lidt plads her. Og det næste vi så skal finde, gerne vil finde, det er sandsynligheden for grundtilstanden. Så det kan jeg så skrive. Den generelle ligning for sandsynligheden for en eller anden mikrotilstand i, det er e i minus beta epsilon i divideret med tilstandssummen, som vi så lige har fundet. Så hvis vi vil finde sandsynligheden for grundtilstanden, den kan jeg så kalde p, g, t for grundtilstanden. Det er så e opløftet i beta epsilon, og så gange med energien for grundtilstanden. Det var den første mikrotilstand, vi fandt, divideret med q.
og den er vi så lige blevet enige om, at den er 0. Q, så det vil sige, at vi har igen 0 e opløftet, eller noget som helst opløftet i 0 giver 1, divideret med Q. Så det her, det er så sandsynligheden for grundtilstanden. Hvis jeg vil have sandsynligheden for en exciteret tilstand, det kan så være enten tilstanden 2, 3, 4 eller 5. Det er så det samme. Så P for en exciteret tilstand vil så være epsilon minus beta, og den kalder vi så 2 divideret med Q. Og den er så en af de fire tilstande, som har energi epsilon 0. Det kan vi se her, hvis vi går op og kigger på figuren igen. Så kan jeg se her epsilon 0, som vi havde før, og det skal vi så sætte ind i ligningen, vi har for neden her. Som vi så gør her. Så vi finder her af den. Det er så for et exciteret mikrotilstand. Hvis vi har en exciteret makrotilstand, eller som vi også kalder et energiniveau, det er så sandsynligheden for at være i en af de fire tilstande, vi har. Så det må så være sandsynligheden for at være i tilstand 2, plus sandsynligheden for at være i tilstand 3, plus sandsynligheden for at være i tilstand 4, plus sandsynligheden for at være i tilstand 5. Og de har alle de her er lige med, alle de her er en exciteret tilstand, så alle de her er lige med det her. Og det vil så sige, at det er lige med 4 gange sandsynligheden for at være i en exciteret tilstand, eller 4 gange epsilon minus beta epsilon 0, divideret med Q.